Så er der startet en ny episode 4. Hun hedder Annie Murphy. Jeg ved ikke, hvem hun er, for det er altså ikke amerikaner. Men den anden, nummer 3, det er også meget sjov. Men det kan det jo blive ved med at lave. Altså det der koncept, det tager nogle kendte mennesker. Og så spiller han spiller den samme hele tiden. Han spiller ham der, ja, han er sådan en kriminelle seniordetektiv. Hun hedder Annie Murphy. Hvem hun er, sådan noget, det kender jeg ikke. Hun er amerikansk skuespiller på en anden måde her. Men nu klokken 3, jeg tænkte på lige at gå ud og spise. Jeg har noget frisk rugbrød. Jeg har også lavet på steg og rødbeder og sådan noget. Så gå ud og spise et par mader. Så kan jeg ligge og klo Netflix resten af dagen. Jeg kan lave nogle pomfritter i aften. Så lad os gøre det. Det selv, vi laver videoer under 1 minut.